Det er Halloween, og den amerikanske tradition, den er efterhånden også blevet rasende populær herhjemme. Og det kan altså betyde, at du i aften får besøg af sultne monstre og små vampyrer ved din hoveddør. Monstre og vampyrer, som skal tikke slik. Og for sådan lige at komme i den rette stemning, så har vi nu fået besøg af Tivoli Zombie Dance Show, arrangeret af organisationen Game. Og lille golfklap. Ja. I anledning af Halloween.